så bruger sådan, jeg kommer fra Aalborg. Jeg går på Farsø efterskole. Jeg kan godt lide at være sammen med min bedste ven, Mik. Jeg er blevet valgt ud i det her projekt, fordi jeg er ordblind. Og jeg glæder mig rigtig meget til, når vi skal på tur til Albanien. Hvis du følger med i min rejse, så kan du købe bogen eller følge med i dokumentaren.